jo. Ja, hvad er nu det her? Må vi lige få noget lys på herude? Nå, det er varme vel. Hvad er det for en gang tumult, du har lavet herinde? Jamen, det er jo simpelthen så simpelt. Vi skal i gang med årsdagen her i Gårdslev. Og så trækker folk til fuld hus nu. Der er simpelthen ikke en plads tilbage nogen steder. Der er bare gang i Sognegården, der er fuldt hus, og der skal gang i. Vi skal spille skuespil. Hold da op, mand. Ja, det kunne du godt tænke dig at prøve den Ja, gang. det kunne jeg godt tænke mig at prøve lidt af. Ja. Pølsemand giver nogle pølser, eller hvad? Jo. Nej, jeg giver også en til dig. Det var lidt Skal jeg dejligt. ikke, Som du siger, man skal bare holde pungen i. Tak skal du have. Ja. Nej, faktisk så burde du vide, hvad det her det handler om. Fordi vi skal faktisk til Vimmersvej. Og jeg ved, der har du gået post en gang for mange år siden. Ja. Ja, det er sådan set lidt din gade, det der. Det er min gade. Ja. Og velkommen til Vimmersvej. Og velkommen til alle jer publikum. Hvor er det fantastisk, at vi kan spille for borde, der går helt ud på den anden side af Sognegården. I er så velkommen. Og vi har glædet os rigtig meget til at byde jer velkommen til Vimmersvej. Det er jo en god vej, som vi skal til at møde nogle sjove personligheder lige om lidt. Pølsmanden har I hilst på. Det er Knud. Det er Knud. Ja, enhver Vimmersvej har en sådan lidt kedelig mand. Det er Thomsen. Han er en stakkel. Der er også andre sådan småforelskede, forårsramte. Man kan godt sige, at hormonerne de blæser afsted i de der 70'ere der på fulde gardiner. Og det kan man også se på vasketøjet, det er lige kommet op og hænge. Tante Ernas underhylder er der. Men vi skal også en hel del på kro. Vimmerkro. Og der møder vi Bente. Så sus med en ordentlig kromutter, som bare styrer den kro med hård hånd. Der er også et husorkester herinde. Hammerdygtige husorkester. Og jeg håber, at I vil tage rigtig godt imod dem. Der er blandt andet en trommeslager derinde. Og han er jo sådan lidt sart, så han kunne godt tænke, at vi fik, og skuespillere, vi fik en god oplevelse ved, at der blev klappet på 2 og 4. Det er ikke 1 og 3, det er 2 og 4. Og jeg tænker, jeg ved, at trommeslagerens søster er med i dag. Kunne du starte 2 og 4? 1, 2 og 3 og 4. Den er hjemme. Men jeg tænkte, herr instruktør, har du noget at skulle fortælle? Nej, ikke andet. Jeg vil jo godt have lov til at sige, at der er i år faktisk et par 20 stykker, der er med på scenen. Det giver en udfordring, både foran og bagved. Der er rigtig mange mennesker, der skal rundt omkring. Der er også nye folk med, og derfor må I jo bare love, som I plejer, det trofaste publikum I er, at I giver dem en ordentlig hånd og en ordentlig varm velkomst for evig eneste gang. De har fået besked på, at de skal holde igen, sådan så I kan få lov at klappe færdigt. De ved det godt. De ved det godt. Det er ikke sikkert, at de husker det, men de ved det godt. Og skulle der falde noget ud, så ved de også udmærket godt, at et smil og et lille træk på skulderen, det gør, at I klapper en gang til, så kan de få fatningen, og så kommer de i gang igen. Så det har vi lovet hinanden, det kan vi sagtens finde ud af. Og så synes jeg jo egentlig bare rent praktisk, hvis jeg siger, at stykket det er en toakter. Det vil sige, at lyset kan godt finde på at gå ud en gang imellem, men det behøver ikke at gå panik over. Vi er mange herinde, så det der, hvis der er nogen, der går i panik, det bliver så farligt. Det kommer igen lyset, og det er først, når tæppet går helt for, og vi tænder lyset ud i salen, at I kan rejse jer op til gå til pause, komme ud og forhandle en lille smule for tisset af. Så der er kun én pause, og det er et forholdsvis langt stykke.
Det er forholdsvis langt stykke, så vi håber, I er tålmodige, og at maverne de kan klare og vente på de par stykker smørbrød, som Nå, det var lige det, jeg skulle spørge til. Er der noget at spise her bagefter, eller hvad? Ja, du skal jo have pølser her, jo. Ja. Du har set både alt, og du har overhovedet en fortælling på alle mulige måder for os. Herre instruktør, jeg har egentlig tænkt over noget. Ja, det har du. Ham der Bamse der, ikke? Ja. Har du nogensinde tænkt over, hvor lummer han egentlig er? Ikke før jeg fik teksterne her i løbet af Så hvis der er nogen, der bliver stødt på manchetterne, ja, så er han væk. Vi kan ikke gøre noget ved det. Han er så undskyld på alle mulige måder. Men jeg kan godt forstå, at I rødmer. Ja. Fordi, der er sikkert også nogle stykker, der kan huske de der 70'erne og 80'erne, når jeg kigger ned over den flok her, så de ved i hvert fald godt, hvad det er. Så skal I ikke vinde jer med. Vi ringer lige om lidt for anden gang, så gør skuespillerne klar, og tredje gang, så er der projektørlys på. Giv Gårdslev Amatørscenen en ordentlig hånd. Vi glæder os til at spille for jer. Er du ved at være klar til i aften? Ja, det tror jeg nok. Har du fundet dig en ledsager til ballet? Nej, ikke nu. Men det når jeg nok. Jo, der er der sikkert mange, der gerne vil følges med dig her. Ellers så vil du jo følge mig. Jo, tak. Det vil jeg da rigtig nok gerne være. Du siger der bare til. Ja.
Du siger der bare til, så her. Morgen, Thomsen. Jamen, godmorgen, Herman. Eller skulle man rettere sige godnat? Hov. Lad du nu være med at stikke din snude i ting, der ikke rager dig. Ikke også, Thomsen? Bevares. Thomsen, har du set Alice? Alice? Nej, hun er ikke gået endnu. Ja. Godmorgen, Herman. Godmorgen. Og morgen, Thomsen. Ja, godmorgen, Knud. Nå, morgen vi får regn i aften. Nej, bestemt ikke da. Overhovedet ikke. Nej, lad os håbe, det holder tørvejr. Så får vi alle sammen mest ud af aften. Ja, og natten med. Ja, der er vel ekstra gang i vognen, når der sådan er bald på krogen, hva'? Ja, jeg har også købt ekstra forsyninger. Du ved, starte grillen nok. Og jamen, der er nok at gøre for sådan en fattig pølsemand som mig. Nej, fattig. Ja, nu må du stoppe, Knud. Du mangler der vist ikke noget, hva'? Du har jo egen virksomhed og en stor vogn, og så har du jo en dejlig kæreste også, og hvad ved jeg? Ja, nu du nævner det, kunne du så ikke lige holde lidt øje med Louise? Hold øje med hende? Ja, jeg tror, hun har planer om at gå med til festen nede på kroen. Du ved, hvordan jeg har det med det. Jo, men jeg kan da ikke bare sådan... Ja, du skal bare lige... Okay. Jeg har Louise, og hun er en dejlig tøs. Men jeg er krummerad, hun har en stor løs. Hver evig eneste lørdag, når jeg vælger post, napper hun til plunds og smutter ned til hans bord. Selv er jeg ikke særlig vild med rockmusik. Sidst der var koncert, stikken røv, blev jeg væk. Jeg vil sige noget til en fyr, der var for fræk. Jeg fik så mange klø, at jeg har siden holdt mig væk. Hvorfor går Louise til bad? Hun ved, at det er farligt, at det er sjældent. Hallo, bliver hun ved huset, og munden ryger cello. Hvorfor går Louise til bad? Den går jeg sjældent ud, kun til Sankt Hans. Så står jeg der og kommer med på bakken og ungdom til lands. Louise, hun kan bedre lide den nye version. Hun er lige så stille, tuppet til at få bad. Hvorfor går Louise til bad? Hun ved, at det er farligt, at det er sjældent. Hallo, bliver hun ved huset, og hun ryger cello. Hvorfor går Louise til bad? Hvorfor går Louise til bad? Hun ved, at det er farligt, det ender med en knallo. Bliver hun ved huset, mor og søn er fallo. Hvorfor går Louise til bad? Ja, hvorfor går Louise til bad? Ja, hvorfor går Louise til bad? Hvad mener Thomsen? Ja, jeg skal se, hvad jeg kan gøre, Knud, men jeg lover altså ikke noget. Nej, du skal bare lige lade et ord falde, du ved. Det skal jeg nok, Knud. Tak, Thomsen. Hallo, søde ven. Jeg skal have din madpakke. Og kast den da bare herover, Åse, så skal jeg nok lige gribe den. Nej. Husk på dig, der må du ikke. Kom herned, man skal. Det skal jo ikke sådan smides med, vel? Nej, absolut nej. Det ville da være en synd. Det ville da være en katastrofe. Tænk, hvis det hele blev væltet sammen. Nej. Sødven, du skal afsted. Ja, man skal. Farvel. Hej, Bent. Flæskesteg. Hvad? Ja, flæskestegen fra i går.
Nå. Den elsker flæskesteg. Ja. Det ses jo også på. Jo, jeg ved ikke, de andre, vi kunne måske også trænge til det. Ja, men Bent elsker jo en god steg. Du skulle se ham uden tøj på. Han er så rar. Ja. Men ved du hvad, Thomsen, jeg må op. Jeg skal koge kraftben til gule ærter. Gule ærter? Ja, det er nok heller ikke så tosset endda. Sådan med flæsk og rødbeder og sinde. Godmorgen, Thomsen. Godmorgen, de damer. Nå, så er det sidste arbejdsdag i den her uge, eller hvad? Ja, simpelthen er det det. Endelig weekend. Ja. Jeg har faktisk fri i dag. Nå. Har du, Helle? Hvad skal du så lave hele dagen? Min mor, hun har snart fødselsdag, så jeg må hellere se at få købt noget til hende. Skal du med på kronen i aften? Ja, måske. Det er husorkester, der skal spille. Ja, og? Klaver, Kari. Ja. Det er lige mig. Vi ses, Thomsen. Ja, hej Alice. Ha' en god dag. Ja. Helle, hvad er den her med dig? Nå, har du stadigvæk ikke fundet ud af det med ham, Kai? Han, Nå, jamen altså, ved du hvad? Du er jo altså sådan et par voksne mennesker. Nu må jeg jo til at tage jer lidt sammen, ikke? Hvis det er ham, du vil have, så skal du jo ikke tænke på, at du er jo skilt, og han er jo separeret, og så har man altså ikke nogen forpligtelser over for hinanden, vel? Nej. altså, det er bare ligesom om, at han slet ikke har fundet ud af, hvad han sådan skal eller vil endnu. Jamen altså, hvis det er ham, du vil have, så skal du jo bare arbejde lidt på sagen, ikke? Ja, altså, jeg tænker sådan, at hvis du sådan lige tog lidt ekstra sminke på, og en lille kort ting om livet, ikke? Og så en bluse, og sådan. Ej, Thomsen, det lyder som en luder. Nej, det er sandelig ikke sådan ment, men altså, du ved jo, hvordan vi mænd vi er, ikke? Når der sådan er lidt der sådan fremhæver fantasien lidt, du ved, så skal du se, så kommer det hele af sig selv. Ja, for fanden. Du er jo sådan en dejlig tøs, ikke? Nej, altså, jeg mener, hvis du nu var et halvt år yngre, så skulle du bare sige løjer. Sikker på, det ikke er dig, der skulle have et halvt snes over yngre. Du er nu så sød, Thomsen. Nu tror jeg, det vist hedder, at jeg må smutte og komme videre. Tror du ikke? Tak, Du må Thomsen. have en god dag, Helle. Aldrig, næsten aldrig
Ja, det spørger du om. Anton, kan du sådan lære dig? Hvad skal du have? Ja, det er sædvanligt, sgu da. Nå. Skal du ikke lige holde hele dagen? Så måske du skulle starte med en vand. For helvede. Stik mig nu bare den bajer. Okay, så. Pas nu lige på, Anton. Ja, hun er sgu farlig. Farlig? Ja, bare pas på. Ja, vent, hun er sgu da ikke farlig. Prøv da lige spørge Kaj, om det ikke passer. Hold kæft. Hvad fanden? Har du været på kranen? Hold nu kæft, ikke? Det var sgu da bare fordi, jeg blev for fuld. Jeg vil ikke have noget med Bente at gøre. Det er sgu da fint, du ikke kan få andre. Så må du nøjes med kranen. Det skal du sgu ikke være ked af. For hvem fanden har ikke været på kranen? Værsgo. Kan du ikke have betaling for øl? Det er hun sgu sur. Kællinger. I kan sgu ikke undvære den, hvis det kommer til stykket alligevel. Der er bare en værre hyre hver eneste gang, man skal prøve en ny en af. De tror sgu alle sammen, at det er alvorligt. Og Bente, hun er den værste af dem. Ja, du har sgu ret, men ved du hvad? De andre, de er fandme lige så slemme. Goddag, post. Nå, altid på farten, hva'? Ja, jo, som mand. Posten skal ud, som man siger. Udover det der, har du ellers noget spændende med? Nå ja. Du er jo ikke sådan en af dem, der sådan løber med sladder, men... Aha. Den er lidt ny, hva'? Ja,
Når du nu spørger, så har jeg et brev til Herman fra politimesteren. Nå da, der er nu igen. Ja, det var ikke sådan lige første gang, vel? Nej, det tør der godt nok siges da. Hej, drenge. Hej, Louise. Hej, Louise. Nå, har du noget spændende med til mig i dag, Post? Jo. Der er der en enkelt rullekuvert til dig her. Og hvis det er regninger, så smider du bare i derhjemme. Ellers ikke noget? Louise? Kommer du ikke lige her? Skal du over til Knud? Ja. Så kan du lige tage dem her med til Knud. Hvad? Hvad vil du? Nå, jeg tænkte bare sådan, om du måske sådan planer. Planer? Der er ikke planer i dag. Nå, ja okay. Det er jo fordi, at der er jo bal nede på kroen. Og så er jeg ekstra travlt nede i pølsevognen, og så tænker jeg, at du måske kunne give et par hænder med. Ja, tak. Men det bliver sgu ikke mine. Nej, det er også rigtigt. Det var bare, hvis du ikke havde andet at lave. Sådan. En god film i fjernsyn, det er der forresten lige i aften. Hvad med, at vi ser den? Fjernsyn? Ja, den skulle være virkelig god, anmelderrost og ja, rigtig god. Jeg skal sgu da ikke se fjernsyn. Nej. Det var bare, hvis du ikke lige havde nogen planer, så... Planer? Slap nu af for fanden. Jeg sætter mig bare over på krogen og venter på, at du får fyraften. Kro? Du kunne da også lige smutte ned til din mor, lige sige hej. Og så en kop kaffe og lige sådan en bildt på en. Hvad fanden sker der med dig, Knud? Sker? Ja, det sker. Kan du nu heller ikke høre længere? Har I til at vaske dine ører? Nej, jeg var i bad i morges, så der fik jeg vasket mine ører. Jeg sætter mig bare over på kronen og venter på at få fri. Så må du love mig, at du ikke... Jeg sætter mig over og venter. Og bandede regninger. Hej, hvordan går det så? Ikke for godt, Thomsen. Jeg har gået og tænkt hele dagen. Jeg tror ikke, jeg kan holde ham ud længere. Herman. Ja, du ved, hvordan han er. Altså, han er skide sød og flink og vil gøre alt for mig. Det er bare alt det... Ja, du ved, alt det pis med røverierne og... Hvorfor kan han ikke bare lade være? Ja, altså, jeg har sagt til ham så mange gange, og alligevel så bliver han ved. Jeg ved det desværre ikke, Alice. Indrømmet så, Herman, han er et rigtig godt menneske på mange områder. Men han har altså sine dårlige bekendtskaber, og dem er han nødt til at skal væk fra, hvis han skal holde sig i skinnet, ikke? Jamen Alice da. Så Alice. Så Alice, det skal nok gå. Rolig Alice, det skal nok gå. Ja, lige lidt mere, Alice. Så er det lige til dig. Sådan, ja. Jeg har jo heller ikke lovet ham noget, og jeg kan også altid bare gå ind til mig selv, men jeg ved ikke, hvor længe jeg kan blive ved med at holde ham ud. Du ved, hvordan det var.
til. Hvorfor står du nu og flæber? Jeg flæber ikke, det er bare... Nej, du har da ikke noget at flæbe for. Det er kun mig, der har noget at flæbe for. Så er det fandme lov. Hvad sker der lige her, mand? Jeg skal ind og sidde. Nej, hvad? Hvorfor? Ja, fordi jeg har kørt uden kørekort. Har du ingen kørekort? Jo, ser I. Den kunne snakke. Det var en fredag aften, jeg ville bare hjem. Og pludselig stod jeg der på rækken. En på motorcykel, der tog en bil. Og en til at fotografere. Jeg troede, det kunne klare op som med en bil. Jeg må bare komme der. At jeg har fået klip i mit kørekort. Det er noget værd lort. Det var en bakketop, og dermed stod finale. Jeg fik en nude, klip i mit kørekort. Det er noget værd lort. De skrev en lang rapport om det jeg havde gjort. Lille bil, klip i mit kørekort. Det er noget værd lort. De skrev en lang rapport. Det jeg havde gjort. Tredje gang er lykkens gang er ikke sand. Kan jeg have konstatere. Jeg kører op i røven på en rød trabant. Nu har jeg ikke kort mere. Før jeg har været til teorien, så får jeg det måske tilbage. Jeg prøvede at stoppe med et diplomati, og dernæst mit lag. Det blev det sidste. Klip i mit kørekort. Det er noget værd. De skrev en lang rapport om det jeg havde gjort. Det er det sidste. Klip i mit kørekort. Det er noget værd. De skrev en lang rapport om det jeg havde gjort. Sådan noget lort. Nej, ikke helt. Okay, jeg havde kørt uden kørekort i et længere stykke tid. Og så blev jeg stoppet. Og fik en betinget dom. Og en bøde. Ja. Ja. Og den der bøde der, den har jeg så ikke betalt. Og nu skal jeg sidde og sætte den af. Hvorfor betaler du så ikke bare? Det har jeg sgu prøvet at forklare dig, fordi jeg ingen penge har. Jeg tror, det er for sjovt, at jeg render rundt og laver alt det lort, jeg laver. Alice! Alice, Du, Herman, hvornår er det, du skal det der? Jamen, det er nu her. Okay. Snart, tror jeg. Og hvor længe er det så, at du skal det der? 16 dage. Okay. Men Thomsen, så er jeg også ude af det. Hvad skal jeg gøre med hende? Alice? Ja. Du ved jo, hvordan kvinder de er, ikke? Nej, egentlig ikke. Jo, ser du,
hvis nu det altså var mig, der var dig, ja, så tror jeg vil prøve at gå ind til hende og snakke med hende om, at du var sådan helt fuldstændig klar på at starte på en frisk, når du nu kommer ud igen. Altså, hvis det er det, du vil. Jamen, det er det, Thomsen. Men jeg duer bare ikke til at snakke om følelser og den slags snask. Nej. Det forstår jeg. Synes du, jeg skulle gå ind til hende? Ja, det tror jeg er en rigtig god idé. Sådan med blomster og chokolade og en CD med 80'er-ballader indspillet af Dansk Gerning. Nej! Chokolade, det er helt fint. Ant, det tror jeg, det vil hyle en helt fuldstændig ud af. Jeg tror bare, at du skal gå ind og give hende en snak og en forklaring, og så skal det hele nok gå. Jeg gør det. Tak, Thomsen. Så lidt her. hvis øjnene de kunne dræbe. Ja, så havde du skulle være slået ihjel for længst. Så, Bente, slap nu af, og så vil jeg øl for os. Ja, det er også rigtigt. Musikerne skal jeg også have.
Jeg havde ellers bestemt, du skulle holde din kaj. Men okay, så får Kællinger altså. Kunne det bruges? Har du ikke noget bedre? Så kan du få det. Hej. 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 Du er Kaj? Ja. Har du tid? Jo. Ja, vi skulle faktisk til i gang med at øve os noget til i aften, det ved nok. Var der noget, du ville? Nej, det var bare fordi, jeg tænkte, at hvis det nu var, at så kunne... Ja, altid. Skal vi ikke bare sige, at vi ses i aften? Måske. Vent, hvad skal det være? Spørger du om? Nå ja. Altså, nu har jeg kommet her den eneste hverdag efter arbejde. Jeg ved, ja, hvor mange år er det? Og så spørger du stadigvæk, hvad det skal være. Det er gammel vane. Så pølse med brød og godt med det hele her. Ja, det var lige til at stille den værste sult med, inden jeg skal hjem og spise, du. Ja. Jeg tror, hende Åse, hun forkæler. Ja, hun er sådan en dejlig kvinde. Hvad siger der, hun kan lave mad? Altså alt lige fra flæskesteg og stegt ål og god bøf. Rygterne, de siger gule ærter. Gule ærter! Yes! Det var det bedste, jeg ved. Altså, du ved, sådan med leverfisk og pølser,
hænder. Bedre. Så godt. Ja. Yeah. Det er sådan, du skal opdrage dem, Knud. Ja. Jo, men så vil jeg må gå. Gud er der. Nå, hej Thomsen. Kommer du her? Ja, nu er det jo ikke, fordi jeg sådan vil blande mig, men... Den er god med dig, Thomsen. Ja, men det er jo, jeg vil jo helst ikke blande mig, men du sagde jo selv... Ja. Ja, altså, det er jo ikke, fordi jeg sådan lige skal... Sådan, men nu er det jo, fordi jeg har set, at Louise, hun er gået over på kroen, og du sagde jo selv... Ja. Men Louise, hun sidder over på kroen og venter på, at jeg får fri. Det er en aftale, vi har med. Ja, okay. Ja. Nå, jamen altså, hvis I har en aftale om men ellers tak, Thomsen. Nå, jeg er ikke så mørk for det der, men altså, hvis I har en aftale, så skal jeg da nok lade være med at blande mig, men altså, det var jo bare fordi, jeg tænkte, at du ville vide, at når hun nu danser tæt og sådan noget, så... Hvad? Danser? Ja, det var jo ligesom det, jeg kom for at vil sige, men altså... Hvem fanden danser hun med? Jamen altså, jeg skulle jo så nødigt komme helt galt af sted, men altså hun... Hvem? Anton. Så Du holder fingrene fra min kæreste! Nej, Lars, hvad gør du? Se! Ui da, uha, alle de tænder, du har tabt der, uha da. Nej. Han troede med i bad, og så kan døden
tættere. Det er mange mennesker. Goddag du! Vil du danse med mig? Og I må rigtig gerne synge med hele andagten. Er det heller ikke uden grund, de har givet ham det øgenavn? Øgenavn? Ja, Speedy Gonzales. La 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 la. Får nu lidt fart på Speedy Gonzales.
noget, jeg gerne vil sige til dig. Nu har jeg jo bevist, at jeg godt kan holde pølsevognen lukket. Også selvom jeg har travlt og alt muligt. For fanden også. Jeg holder bare så meget af dig, Louise. Der er ingen som dig.
Hej. Lidt ungdom, ja. Hej Thomsen. Hej, Vera. Sikke en vidunderlig dag. Ja, så mænd er det så. Jeg synes, det er så stille i dag. Nå, det tror jeg nu ikke lægen, han synes. Lægen? Ja, jeg tror faktisk, at halvdelen af byens mænd, de er nede ved lægen. Hvorfor det? Ja, nu er jeg jo ikke en af dem der render med slaget. Thomsen. Nej, min mund, den er lukket der. Nej, Thomsen. Nej, jeg tror, der er mange, der har fået besøg. Besøg? Ja, af husdyr. Husdyr? Ja, husdyr dernede. Nej, dernede. Ja, det får man ud af at bytte rundt med partner hele tiden. Ja. Altså. Ja, holder man sig til den samme, så ved man, hvad man har, og hvad man ej ved. Thomsen. Nej, det var jo ikke derfor, men altså, jeg tænkte bare på, om du havde en god aften i går. Jo tak, vidunderlig. Ja, der var jo denne her fyr, Dan Skjerning, eller Basse. Okay. Ja, jeg skal mødes med ham igen i morgen aften. Jamen, det var da godt nok dejligt for dig, vel? Der var så længe til i morgen, altså. Jeg var til en fed koncert i aftes. Skøn musik og stemning overalt. Pludselig var den slut, og folk gik langsomt hjem. Jeg fulgte med og mærkede, at humøret faldt. Vi gik 2 og 2, jeg var alene. Jeg vidste ikke, hvor jeg skulle gå hen. Så hørte jeg med lidt en ganske stille sang. Jeg standsede op og hørte så igen. Der er alt for længe til
unge mennesker, der tænker på mig. Skal jeg gå her hele bilen? Nå, ja, men så er vi kommet så vidt. Ja, så er det ved at være. Og ved du hvad, det var som en lille ferie. Ja, det går som en hurt. Hvor længe var det nu, han skulle... Jeg mener 16 dage. Herman, det som set, det går hurtigt. Du er snart hjem igen. Jo, men jeg vil jo gerne have noget at komme hjem til. Ja, jeg lover i hvert fald. Pølsevognen, den skal nok være her. Okay, ja. Det er svært, Herman. Jeg lover dig. Jamen, det har du gjort så mange gange før. Ja, det vil jeg nu også lige styre. Knud altså. Ja, okay. Alice, jeg lover både dig og jer alle sammen, også jer, at når jeg kommer tilbage igen, så vil jeg starte forfra. En frisk start, en ny begyndelse. Hvad siger du, Alice? Alice, forstår du ikke? Det er dig, jeg vil have. Jeg tænker altid kun på dig.
stiller op til 16 døgn-dreng. Når jeg nu har sagt farvel til dig, vil du så at jeg altid tænker på dig, at du er lyset for mig, der altid viser vej. Alice, hvad siger du, Alice? Vil du vente på mig? Jeg tør ikke tro på det her, men undskyld. Bente? Ja? Sætter du dig ikke lige ned? Jeg er på arbejde. Kan jeg da ikke? Jeg er på arbejde. Jeg skulle da godt. Sæt dig nu ned. Okay. Hvorfor er det egentlig aldrig rigtig blevet noget imellem os to? Jeg bare Bente. Det spørger du om. Jamen, du ved sgu da, hvordan det er med os, men det er jo lige, vi snakker, og røven den går. Yes. Men vi mener, det er jo ikke så slemt, vel, Bente? Hvornår har du fri, så giver jeg en taxa. Nej. Jo, så kan vi gå hjem til dig og snakke lidt om tingene. Nej, det kan jeg ikke. Jeg er på arbejde. Kom nu, Bente. Jeg kan gå med dig hjem. Nej.
en gang skyld. Omtanke? Hvad fanden mener du? Du tager det jo for givet, at jeg kommer, når du siger til. Ja. Helle! Er der noget galt, Kaj? Helle! Ja, nej, det... Jeg tænkte bare, om du måske havde lyst til at gå en tur. Og gå en tur? Det er sådan at få en lille snak om livet og sådan. Livet og sådan? Ja. Om dig og mig. Om dig og mig? Du kan jo tage din guitar med, hvis der. Okay.
Skal du herovre? Na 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 na. Bito, gør det her lige om lidt. Vi vil hele verden leve trygt i frihed. Men det kan de ej så længe, at der kæmpes her og der. Nej, vi må have folk fra hele verden med. Vi er et med naturen. Vi vil bryde sammen, vi vil blot denne rammen om et kærlighedsbud. Var det Alice? Jo, så mænd var det så. Med en kuffert? Hvad sker der? Det er Alice, hun flytter. Flytter hun? Nej, hun gør ikke. Nej. Hvorfor flytter hun? Er det på grund af det med herværk? Ja, hør nu lige her. Hun. Lige op til klaver. Hvad er det, du har glemt der? Nej, hør nu lige her. Hun flytter altså ikke. Hun har bare brug for en tænkepause, og så benytter hun bare lige chancen, mens Herman han sidder inde sådan lige og til at komme lidt væk fra det hele. Hvordan? Sally ringer, det lyder noget skørt, men jeg synes, jeg vil spørge, om I har hørt om Alice. Jeg løber ud for at se, hvad der sker. Kan næsten ikke tro, hvad jeg ser. Stor, flot bil stopper op for en Alice større. Hvorfor tager hun hjemmefra sådan som hun gør? Jeg skulle måske spørge, men til tiden jeg tør. I 24 år har jeg boet lige ved siden af Alice. 24 lange år med en lille drøm. Min
vores barndom var en stor leg. Der var kun Alice. Nu står hun der, ung og smuk. Hun ser op, et lille buk, og bilen forsvinder væk fra Alice's dør. Hvorfor tager hun hjemmefra sådan som hun gør? Jeg skulle måske spørge, men jeg tænker at jeg tør. I 24 år har jeg boet lige ved siden af Alice. 24 lange år med en lille drøm. Vi håbede om at hun en dag vil høre på min bøn. Det bliver svært ikke mere at skulle bo lige ved siden af Alice. Sally siger, jeg ved godt, hvor svært det bliver at glemme Alice. Men Alice er væk, og jeg tror, ved jeg har ventet i 24 år. Og bilen Alice kører væk. Tiden den går jo hurtigere, og lige pludselig så er vi jo alle sammen hjemme på vejen igen. Ja, det bliver rart. Men det var Peter Aase. Er det ikke snart tid til, at vi skal have en aftensmad? Jo, vi har rester. Har I rester? Ja, så giver jeg en øl på krogens regning. Det er en dejlig dag, der
Hvor